Hej, jeg hedder Monique, og jeg er 7 år. Nu vil jeg vise jer, hvordan jeg maler mig som en zombie. Jeg har noget creme lige her, det har jeg puttet i hovedet, og det gør jeg, fordi så er det nemmere at få malingen af bagefter. Og jeg starter med at tage en svamp, putter lidt vand på, vrider den, så kører den rundt i det hvide, og der kommer ikke så meget. Og så duber det i hovedet. Hvis I ikke har en svamp, så brug en pensel eller køb en svamp. Altså sådan en ansigtsmalingssvamp. Ikke stor badesvamp. Mor. Nu skal mere. Hvis der ikke er mere hvid, så bare tag noget mere hvid. Nej. Du skal bare filme mig, mor. Du skal ikke tage den ind på spejlet. Okay, så sætter vi svampen på plads. Så er jeg hvid på fingrene, men det kan jeg bare gøre sådan her. Og så tager vi en pensel. Det var den i vandet. Og så kører den rundt i det sorte. Ja. Og måske lidt mere vand. Og så tegner man en sort ring rundt om sig. Mor, du skal ikke filme ind på spejlet, sagde jeg. Mor, ikke ind på spejlet!
Ja, som sagt, det her er min første YouTube-video. Jeps. Så er det ene øje blevet sort. Så tror vi, jeg kører rundt i det sorte igen. Ja, hvorfor, tænker I? Fordi at det andet øje også skal være sort. Dypper jeg den i vandet igen. Så er den lidt mere sort. Sådan. Så har jeg malet det andet øje sort. Sådan. Så dipper jeg den i vandet. Penslen. Skal jeg tage lidt tid, så tager vi bare noget serviet. Det var ingen problem. Filmer du stadig? Godt. Nå. Det kan man måske tage lidt til det her. Vi kører bare rundt ned i bånden, og så ser vi, hvad der sker, når den kommer op. Det har nok til at tage hele videoen, så nu kører vi bare. Jeg har taget nogle dage at få det dej, så tegner jeg mine læber røde. Som om jeg er en smuk dame. Men nej. For jeg maler jo mig som en zombie. Så lad os gøre det. Nu bliver vi blød. Mor, man kan jo ikke se mig. Så laver vi blød ned ad munden. Så skal jeg bare lave et år. Det ligner jo lyserødt, det her. Vi må have mere vand på. Det her det er godt. Lige med lidt mere rød oveni. Lidt mere rød. Og lidt mere rød. Og så maler vi igen. Og så laver vi mere rød, ja. Igen.
Så mor, så er jeg færdig. Du kan godt stoppe. Jeg kan lige vende dig helt om, så man kan se hele ansigtet. Sådan har jeg malet mig som en zombie.